Hej, og velkommen. Du siger resten. Imens kigger jeg over mod træet. Hvad? Hej. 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 Vi har forstået. Hej, vi er derude. Why is up the world? Okay. Du skal også sige dem, der ser med. Det er Alle dem, der siger med. Hej, hej, hej. hallo. Hov, jeg fik en fra min storebrors klasse til at følge os. Prøv at se her. Jeg gider ikke at se på din Er I klar? næse eller røv. Det her, det er magi. Jeg kan magi, men lige. De kan ikke se det. Se, jeg har en skumfidus. Og tøfte. Han kan stå lige over vores... og han kan aldrig komme ud. Han er for stor fed. Ja. Det vil jeg lukke. Okay. Nå, så vi ved, så spiser vi skumfiduser i dag. Hvorfor rykkede du lige til computer? Oh yeah, Gangster Vegas. Det er noget, jeg spiller. Det er lige meget. Du har det ikke. Jeg kan have det. Dun, dun, dun. Det bliver mindre. Hvad skal vi egentlig lave? Ja, det ved jeg ikke. Vi laver i den her video, fordi vi skal lave noget. Jo. Kan den ikke lide? Nå, vi sætter os igen. Vi skal ikke stå op. Okay, jeg er ved at blive træt af dig. Nå. Jeg skal lige hente noget med løg på. En bølle? Nej, helt Skal du have en pølse med løg på? Nej. Nå, jeg troede, du sagde, du skulle have noget med løg på. Hvad er det? Der kommer flest. Ja, vi sidder ovenover en eller anden ting, jeg ikke ved, hvad hedder. Nedenunder en parasol. Ja. Ja, nedenunder. Hej.